så får vi Annemette med. Isabella med. Og Annemette. Endelig husker jeg lege alle mine film ude på YouTube med mine to kaniner, Isabella og Annemette. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Men der, hvis I liker dem helt op på over 6.000 like, så vil jeg blive rigtig glad. Det er Annemette. Så kan vi lige sådan der.